Hvad så, folkens? Hjertelig velkommen tilbage til dagens vlog her. Jeg er lige stået op, og jeg sidder simpelthen og snakker med Lukas her. Han lige der. Der. Shit. Nå, men jeg har lige fået noget tøj på, og så er jeg ude og sætte håret og på tænder, så vi ses derude. Ja, nu er jeg simpelthen lige kommet ud på mit badeværelse, og jeg skal sætte min hår og vaske den, så vi ses bare inde på værelset bagefter. Ja, så er jeg tilbage. Nu har jeg simpelthen fået mit outfit of the day på her. Så, og sat mit hår. Jeg sidder stadigvæk og snakker med Lukas. Jeg lægger et link til hans kanal i beskrivelsen. Så kan jeg gå ind og tjekke ham ud. Nå, der er vist ikke andet end at sige lige nu en fortsat en skidegod dag. Hej hej. Ja, så nu er jeg simpelthen på vej til skole. Så det her går igen dag. Det er pisse glat udenfor. Jeg cykler, ikke? Så... Men så er der ikke meget andet end at sige, at vi ses over på skolen. Ja, det er godt. Jeg vil bare lige sige, at jeg sætter en kort video ind med noget musik her. Det kommer her. Så, nu er jeg simpelthen ved at være på skolen. Skolen der ligger helt derhen omkring. Så, ja. Jeg skal ned i timen nu. Så, jeg filmer senere i dag. Så, vi ses bare. Hej hej. Ja, hvad så for en tur tilbage? Ja, jeg er inde på skolen lige nu. Jeg er lige stået lige på badeværelset her. Men, så... Der er fyr, men jeg skal simpelthen ud og ja, nu skal jeg lære team, og så skal jeg ud og gå. Nu skal jeg ud og gå bagefter, og så filmer jeg også der, så vi ses bare, når jeg er ude og gå. Det er helt godt. Ja, hvad så folkens? Nu er jeg simpelthen... Hvad så folkens? Nu er jeg simpelthen tilbage. Jeg er i skole lige nu, jeg er ude og gå en lang tur. Så... Vi... Jeg er frikvarteret nu, så... Vi ses bare senere. Jo, altså folken, så er jeg tilbage igen. Jeg er snart ved at være hjemme ved skolen, så det er rigtigt. Det er rigtig fedt, så, men vi ses bare hen på skolen eller sådan noget. Ja, folken, så er jeg simpelthen snart ved at være tilbage ved skolen. Og jeg tror, jeg kunne holde det her hemmeligt, men det kunne jeg ikke for Jonsen, fordi han går lidt der. Hvis jeg... Jonsen, har du noget at sige? Hej, YouTube. Hvor er han henne? Han er der. Hej, YouTube. Så vi ses næste gang. Okay, folk, vi er simpelthen ude og samle skrald lige nu. Vi er ude og... samlet til Danmarks indsamling, så vi er ude og gøre en god gerning, så ja. Nå, vi ses bare i næste klip, lige filme af. Det vil du gå til, det der Auge. Har du prøvet det før? Nej. Det er du da skide god til. Auge, så er du god til at hjælpe, sådan. Ja, så er jeg tilbage. Ja, vi går simpelthen op i vores lærer Toms have lige nu. Se om der er noget affald her. Lukas, han er her. Han vlogger også. Ja, han vlogger også. Gå ind og tjek hans vlog, når den kommer op. Så vi ses bare i næste klip. Nej, det er så Peter, der er ved at skåle mig selv. Eller skåle mig selv.
Ja. Det er sommer og salg her. Den her vlog, daily vlog, den blev godt nok lidt lang, men by the way, jeg ved ikke hvad det er. Vi fik filmet en masse, fik gjort en masse gode gerninger og sådan noget, og ja, vloggen er ikke færdig endnu. Daily vloggen her, vi ses derhjemme. Hej. Hvad så folkens, så er jeg tilbage. Jeg sidder lige her ved aftensmad, hvis I kan se det. Jeg skal have flæskesteg og kartofler. Kartoflerne er lige her. Og så bruger en sovs. Så ja, det bliver rigtig lækkert. Jeg er simpelthen bare rundt daily vloggen af her, så... Ja, det er akavet, jeg ligger og snakker med Lukas nu. Lukas, har du noget, du... Har du noget... Har noget, du vil sige? Ikke tro mig med kameraet. Jeg lægger link til hans kanal nede i beskrivelsen. Husk at like, vi... Husk at like daily vloggen, hvis I kunne lide den. Hvis I ikke kunne lide den, smid den en dislikes, og... Skriv ned i comment, hvis der er nogle fejl i videoen, så ser jeg, hvad jeg kan gøre bedre næste gang. Møgnus.